Ja, her ser vi så hele menstruationscyklus opdelt i 4 faser. Den første, den er menstruation. Det er der, hvor man har menstruation selvfølgelig. Og så er der en follikelfase, som varer cirka øh, sådan 10 dage, hvor follikel modner. Og så når folliklen er moden, så sker der en ægløsning, hvor ægget kommer ud fra follikel til æglidet og venter på, at det bliver befrugtet. Og folliklen sidder normalt så i æggestok, når modning sker. Og i den luteale fase, så bliver resten af follikel efter ægget efter ægløsning, så bliver de omdannet til de gule legeme, som styrer på en produktion af de 2 hormoner her. Det er derfor, de kalder lutealfasen. Så hele processen, jeg vil starte med, med hjernen, hvor hypotalamus styrer hele processen med hormonet GnRH, som står for gonadotropin releasing hormone. Og når hypotalamus udskiller GnRH, så stimulerer de hypofysen til at udgive FSH, som står for follikelstimulerende hormon, der gør, at follikel langsomt udvikler og bliver moden. Her kan man se, at det her stigning af FSH, og når folliklen modnes, så producerer de østrogen, som er sammen med progesteron er de kvindelige kønshormon. Der sker derfor på grund af follikel vokser og moden, så sker der en stigning af østrogen, som giver en negativ feedback til hypofysen, der gør, at koncentration af FSH falder. Men på grund af, at produktionen falder, det betyder ikke, at der er stadigvæk, men der er stadigvæk FSH i blodet. Det er derfor, at østrogenniveau fortsætter med at stige, og det har en positiv feedback på hypotalamus, som igen udskiller GnRH, der stimulerer nu hypofysen til at udskille LH, som står for luteiniserende hormon. Den luteiniserende hormon gør så, har en markant stigning her, og gør, at der sker en ægløsning. På grund af den her markant stigning af LH, så har det en negativ feedback på hypotalamus, som gør, at der skruer ned for GnRH resten af cyklus. Og da LH gør, at der sker en ægløsning, så bliver der også bliver resten af follikel omdannet til de gule legeme, som nu starter med at producere østrogen og progesteron. Og østrogen i starten af fasen her, så gør østrogen det, at livmoderens slimhinde langsomt bliver tykkere og tykkere og gør klar. De gør progesteron også, at de sørger for her, at livmoders slimhinde har en større blodtilførsel og vokser nogle kirtler, samtidig med at den noget sekret for at modtage de befrugtede æg. Hvis ægget er altså befrugtet, så vil de gule legeme blive bevaret. Men her kan man se, at den degenererer og går til grunde, fordi at ægget ikke er befrugtet. Men livmoderen gør sig klar til at modtage de befrugtede æg her. Og hvis ægget ikke bliver befrugtet, så vil der ske det, at der
østrogen og progesteronsniveauet falder, og derfor bliver livmoderslimhinden udstødt, og derfor kommer en menstruation. Og da østrogen og progesteron falder her, så har det en positiv feedback på hypotalamus, som igen udskiller GnRH og starter hele processen igen.